Tofarvet glat patent har ikke ens sider. Der ser det sådan her ud fra retsiden, og det ser sådan her ud fra vrangsiden. Jeg synes, begge sider er interessante at arbejde med. Og nu vil jeg lige vise, hvordan du strikker den her. Jeg kan se her, at jeg har flest af de grønne masker på pinden. Det betyder, at jeg skal strikke her med den brune. Og jeg lader den grønne hænge her om på vrangsiden, og så tager jeg fat i den brune. Sådan her. Og så strikker jeg patentvrang. Så jeg løfter en maske løs af, altså omslag om pinden og løft løs af. Patentvrang. Slå om, løs af. Patentvrang. Slå om, løs af. Patent vrang. Og det er sådan, for at strikke tofarvet glat patent, så skal du have enten rundpinde eller strømpepinde. Du kan ikke strikke frem og tilbage og vende på gammeldags pinde, for nu skal du bare se her, når jeg kommer ned i bunden her. Slå om, løs af, patent vrang. Hvis du er helt ny i patent, så er den her video her ikke noget for dig. Men hvis du har prøvet lidt patent før, så kan det her være det næste sjove at strikke. Sådan her. Der er fire pinde, og det her det var den første af fire pinde. Sådan der. Godt. Så skubber jeg hele baduljen ned i vrangsiden. Og på min blog, der kan du finde en skrevet version af det her og mønster her, og jeg linker til den under videoen. Sådan der. Så skubber jeg ned i bunden af pinden, og så har jeg omslag og ingen maske, og jeg har kun én tråd at strikke med. Sådan her. Så strikker jeg patent vrang. Slå om, løs af. Patent vrang. Slå om, løs af. Og det her, det gør jeg bare pinden ud. Jeg har to masker tilbage her på pinden, så det er patent vrang. Slå om, løs af. Sådan der. Og så vender jeg, for nu har jeg begge tråde garn ned i enden. Sådan her. Og jeg kigger op på pinden. Jeg har flest grønne masker på pinden. Ergo er det den brune, jeg skal strikke med. Jeg skal passe på, at mit omslag her, det ikke forsvinder. Så den trækker jeg bare lige lidt ned her. Sådan der. Og jeg kan godt lide at holde garnet herovre med modsatte hånd af den, jeg strikker med. Sådan. Lige her, bare lige mens jeg lige strikker den første maske. Nu er det patent ret. Slå om løs. Eller patent ret. Slå om løs af. Patent ret. Og så kan jeg slippe min maske og lade den hænge her. Sådan der. Så er det bare derudad. Det her det er det nemme. Tju, hej hvor det går. Og det er bare ind til sidste maske her. De her fire pinde her, de er jo længere du kommer op på dit strikketøj, jo lettere er de at huske. Og her der har jeg valgt at strikke helt uden kantmasker. Slå om, løs af, lad garnet hænge, skub ned i den anden ende. Så det er skiftevis vend og skub, at man gør her. Så skal jeg lige have strikkepinden ind her. Godt. Så er vi klar med den grønne her. Kan se, det er den grønne, vi skal strikke med. Vi har flest brune masker på pinden. Slå om, løs af. Patentret. Sådan her. Det her, det var altså tofarvet glat patent. Og det er et super sjovt mønster at strikke, men du kan også strikke trefarvet glat patent. Det er den næste video, og den finder du i samme blogindlæg, som der er linket til herunder. Sådan her, de fire pinde her, dem veksler du bare imellem.